Halløj, Mads Peter. Jeg skal snakke om temaet fra internationalisering til globalisering, som er et emne, vi har været igennem i historie, og jeg har fået 7 bilag, som jeg skal forsøge at belyse nogle problemstillinger over. Og jeg har kommet frem til 2 problemstillinger. Den ene værende, hvad har drevet globaliseringen frem til dens nuværende stadie, og det vil jeg så starte med. Og så derefter vil jeg komme ind på, hvordan begrebet globalisering skal forstås i en moderne kontekst, og forsøge ligesom at sammenligne nogle af de her bilag og bruge dem i min analyse. Godt nok. Så hvis vi tager det første, så kan man sige, at hvis man kigger på, hvordan globaliseringen overordnet har forløbet fra 1500-tallet frem til i dag, så kan man sige, at den er i høj grad præget af handel, kolonisering og generelt bare en europæisk især forsøg på ligesom at udbrede sig over hele verden. Vi har i undervisningen delt perioderne op i 3 dele. Den nyere tid fra 1500 til 1750, den moderne tid fra 1750 til 1960'erne, og så den senmoderne tid, som er så i dag, fra 1960'erne og så frem til nu. Der kan man sige, at vi starter jo så netop i den nyere tid, som altså er efter renæssancen en gang, hvor vi ligesom begynder eller europæerne i hvert fald begynder ligesom at udvide sig. Og det kan man sige, at den første kilde kan faktisk svare meget på det. Meget godt, eller i hvert fald belyse det her. Den første kilde er William McNeill, hvor han siger, at Europa ligesom er sådan magtmonopolet, der står omkring år 1700, overgik den rigdom og magt, som Europa disponerede over alt, hvad de øvrige civiliserede samfund på jorden kunne frembringe. Det vil så sige, at alt sådan ligesom handel og alle penge og økonomiske overvejelser, de gik igennem Europa. Det er ligesom Europa, der sådan ligesom var frontfiguren i det. Det kan man så også se i den store kolonisering, som for eksempel det britiske imperium gjorde så meget i. Så på den måde kan man sige, at økonomi og handel har spillet en afgørende rolle for, at globaliseringen som har udviklet sig. Og imperialismen har i høj grad også spillet det, fordi man kan sige, at Europa, og især det britiske imperium, men også Spanien og Portugal og andre store lande, de er ligesom rigere. De har ligesom haft et eller andet, de har forsøgt at indlemme andre i det, og det står der også i den første kilde, det her med, at de andre folkeslag forsøgte ligesom at holde vesterlændingerne fra livet, og de har derfor forsøgt ligesom at holde fast i deres særlige kulturelle arv. Det kan man fx se ved de slaverne, afrikanske slaver, som jo tog deres musik blandt andet med til USA, hvor de arbejdede under under trekantshandlen. Snakker man lidt om økonomi og handel, så ser man tydeligt, hvordan bilag 2 også kan belyse det her. Bilag 2 handler om det her med krydderihandel i starten af 1500-tallet, faktisk lige der omkring, hvor den nyere tid den begynder. Og det ses jo tydeligt, hvordan at den her kapitalistiske tankegang og sådan handelen og det vi kalder internationaliseringen, som jo netop er den her handel, det ligesom er sådan et udgangspunkt for, hvordan det har udviklet sig sidenhen. Og det har stadigvæk været med Europa i sådan en eller anden magtposition, hvor de så ligesom har gennemgået en stor hvor det her krydderi ligesom har gennemgået en stor rejse gennem en masse forskellige kulturer og lande for at ende ud i Europa. Så allerede dengang var Europa meget vidt omkring. Og det kan man også se i bilag 3, det vil jeg ikke komme så meget ind på, men der kan man se sådan et kort over det britiske imperium, hvor man netop kan se, at det er hegemonen, og det har en masse kolonier rundt omkring, blandt andet hele Nordamerika og Australien. Yes, godt nok, vi hopper videre, fordi det der så sker, det er jo så på et tidspunkt, så kan man sige, globaliseringen har primært været et monopol, som Europa og især Vesten har haft. Men efter 2. verdenskrig, hvor verden ligner lort, der opstår der jo, og faktisk også allerede inden det, der begynder lige så stille at opstå en fremvoksende stormagt i form af Rusland og Sovjetunionen senere. Og det har jo ligesom gjort, at der er kommet et bipolart system, som også fremgår tydeligt af bilag 4, hvor man kan se, at der ham her, Sir John R. Seeley, han ligesom tager forskud på Ruslands dominans i det 20. århundrede. Han skriver, når alle dets jernbaner er bygget, dets folk uddannet, og dets regering har etableret sig på solid basis, hvad vil der så ske? Og det er jo tydeligt, at den her globalisering, den kommer til at være todelt nu, for der kommer det her bipolare system, hvor man samler sig om 2 forskellige
Så det er måske nærmere en polarisering. Og så kan man sige, at det han også tager forskel på, det er den mobiliteten, der kommer, altså de her jernbaner, uddannelse og politik. I takt med, at alle ligesom begynder at modernisere sig hele tiden og begynder at tænke fremad, så kommer vi mere og mere til at ligne hinanden. Og det ser man jo også for eksempel på rumkapløbet, hvor man battlede om, hvem der sådan kunne komme med teknologien hurtigst. Så det vil sige, at man udvekslede måske ikke så mange idéer, men det er klart, at man forsøger hele tiden at orientere sig over, hvad gør de andre for, hvad jeg gør. Så det vil sige, at man tog stilling til hinanden. Og man kan sige, det efter det her, også efter 2. verdenskrig, der kommer der jo så, og så især når efter Sovjetunionens sådan fald, der er det ligesom om, at det bryder sammen, og vi har igen en hegemon. Men der er opstået en masse globale samarbejdsparter, som f.eks. FN, NATO og EU, som jo er opstået netop på baggrund af EU, altså godt nok en handelstraktat, men FN er jo i hvert fald noget, der skal varetage hele verdens værdier og hvad de gerne vil. Og det bringer mig videre til globaliseringen i det moderne kontekst, som var den anden problemstilling, jeg gerne ville fokusere på. Fordi at det er klart, at både efter at vi ligesom indgår i den senmoderne tid, hvor den moderne tid ligesom var præget af industrialisering, urbanisering, menneskerettigheder og selvfølgelig den her klassekamp, og selvfølgelig også det her bipolare system. Så kan man sige, at den senmoderne tid, den er lidt mere sådan sjov, fordi at vi netop sådan gennem teknologi er begyndt sådan ligesom at blande os mere og mere sammen. Og det kan man sige. Og man kan sige, at globaliseringen i den moderne debat ligesom har nogle forskellige udgangspunkter, i hvert fald i forhold til sådan politiske debatter. Vi har sådan nogle nyliberalister, som bruger globalisering som netop sådan en internationalisering af handelen, og bruger globalisering som sådan et ord, som skal definere det, at vi bliver nødt til at rulle velfærdsstaten tilbage, fordi vi jo ligesom har den som sådan et nationalt produkt, som ikke tilgodeser verdensmarkedet, men i takt med, at verdensmarkedet kommer til at fylde mere og mere, fordi at, som jeg sagde før, mobiliteten, uddannelsen og politikken bliver mere international, og handlen også, fordi det bliver nemmere at handle med hinanden. Vi har også det her outsourcing-begreb, som også kunne være relevant, det her med, at man faktisk outsourcer meget produktion til udlandet, fordi det er sådan billigere. Det er jo også noget. Men de her nyliberalister, de bruger ligesom globalisering som sådan et argument for, at vi skal rulle velfærdsstaten tilbage. Vi skal forsøge at nedprioritere den, og så opprioritere, at vi skal forsøge at kunne blive ved med at være dygtige på arbejdsmarkedet. Handelsmarkedet, det var det, jeg mente. Bilag 5 præsenterer ham her, Paul Hurst, professor, som kritiserer globaliseringen i den moderne debat, som netop, som mange af de her nyliberalister, de tager patent på. Fordi han mener ikke, at det nødvendigvis har noget med det at gøre. Han mener nærmere, at det er et udtryk for en fortsættelse af en internationalisering, frem for en sådan globaliseret ting. Og hvis man så hopper videre og kigger på bilag nummer 6, så fremgår det også tydeligt, at globaliseringen lige så stille faktisk er mange andre ting end kun økonomi og handel. Man kan sige, at i gamle dage, for eksempel i den nyere tid, der var det måske meget det britiske imperium, der havde monopol på information og magt, og mennesker kunne ikke ligesom kommunikere med hinanden lige så godt, lige så effektivt som vi kan i dag. Vi kunne ikke bare hente vores informationer et eller andet sted på nettet. Det kunne man dengang, eller det kunne man ikke dengang, det kan vi nu. Og det betyder, at de her informationer, som regeringerne imellem havde en monopol på, de er ikke længere til stede. Og det vil så sige, at der varsler sådan en eller anden overflødighed i form af den her nationale følelse, fordi at man lige så stille begynder at ligne hinanden mere og mere, og man kan se, hvad for noget tøj går folk i USA, og så vil man måske selv have det. Og der bliver også snakket om en amerikanisering i den senmoderne tid, hvilket gør, at globen ligesom bliver mindre, og det bliver nemmere at rejse, det bliver nemmere at snakke sammen gennem medier, og på den måde kan man sige, at vi kommer alle sammen tættere på hinanden. Bilag 6 snakker også om, at vi har fået et fælles sprog, og selvfølgelig det her med, altså engelsk bliver jo brugt mere og mere, kinesisk er også virkelig fremme. Så der er rigtig mange ting, der tyder på, at globaliseringen, den ligesom lige så stille bare
tager os sammen, og det er jo, kan man jo diskutere, om det er godt eller skidt.